Bodyguide er en hudplejeklinik midt på torvet i Svendborg. Et hus fyldt med velvære fra top til tå, og det er både for mænd og kvinder i alle aldre. Du bliver forkælet og vejledt af mit veluddannede personale. Vi har mange års erfaring. Jeg startede selv for 17 år siden. Vi er blandt andet eksperter i hårfjerning, både permanent og med mild varmevoks. En af vores specialer er elektrokosmetik. Her fjerner vi knopper eller gevækster i ansigtet blandt andet, og det er uden du får ar. Som de eneste på Fyn udfører vi også ansigtsakupunktur med indiansk zoneterapi. Det er et naturligt løft af ansigtet, hvor du samtidig får balance i kroppens energibaner. Her i Bodyguide er du altid sikker på en god vejledning og rådgivning, så du får de rette produkter med hjem til din hud. Vi fører nogle af verdens bedste hudplejeserier. Vi har blandt andet Decléor, som er en ren naturserie. Så har vi IS Clinicals, som er et cosmeceuticals. Det vil sige, at det ligger lige på grænsen mellem hudpleje og medicin, og er derfor meget effektivt. Det er for øvrigt også en serie, man ikke kan købe andre steder. Så har vi Canevo, eller Sensai, som det bliver kaldt nu. Og make-up, der har vi Youngblood og Bare Minerals. Vi har også nogle rigtig gode dufte, blandt andet Bulgari er en af vores hofmærker der. En af de ting, vi nok er mest kendt på her i Bodyguide, det er, at vi hjælper folk med deres hudproblemer. Jeg håber, du er blevet inspireret til et besøg her i Bodyguide, og vi står i hvert fald klar til at yde dig en rigtig god service.